Kære dagbog, for et år siden fik jeg konstateret diabetes. Jeg vidste ikke, hvad det var. Jeg var bange, og jeg vidste ikke, hvad jeg skulle gøre. Før det var jeg rigtig usund. Jeg var rigtig træt og doven. Jeg begyndte at pjekke fra skole nogle dage. Jeg sad bare derhjemme, spiste kager, chips og slik hele tiden, og var hele tiden tørstig. Jeg kunne virkelig drikke et hav. Det var uanset hvad det smagte af. Om det var vand eller saft, var ligegyldigt. Men problemet med, at jeg var så tørstig, var, at jeg skulle tisse hele tiden. Min mor var rigtig bekymret, og efter en uge havde hun fået med fra skolen. Det drejede sig om mit fravær, og om hvad årsagen var til det. Hun havde skældt mig meget ud. Jeg var ikke til at få ud af døren, så hun kørte mig til lægen. Hun havde ringet til lægen og fortalt om mig. Da jeg kom hos lægen, spurgte hun meget ind til mig og sagde, at træthed, sult, tørst og det med, at jeg skulle tisse meget, var symptomer på en dødelig sygdom, og ville undersøge mig for det. Efter at glode mig i munden, tog hun min blodprøve. Det gjorde ondt, men gik hurtigt over. Hun fortalte mig om sygdommen, at den var dødelig, og at jeg ikke måtte spise usundt, og at jeg var overvægtig. Det, der var hårdest for mig at høre, var det med, at den var dødelig, hvis jeg ikke spiste sundt. Nej, du skal ikke filme mig, at jeg spiser det. Det er så klart. Okay, så er det lige en gang til. Hvad skal I have med? Du er lige ved at gå spild også her. Er det kondomer, det der? Den her, den skal være åben, ellers skal jeg gå. Jeg tror, det lyder lidt forkert. Ja, det gør også Anders. Jeg er så glad. Jeg er rigtig